velkommen til den her video. First of all, jeg er så ked af det over, at der ikke har været nogen video her den 12. og den 14. Selvom jeg skulle uploade hver anden dag. Det har bare været så ekstremt presset. Jeg har haft så meget om ørerne. Altså, det er som om, man siger altid, åh, december, det er den her hygge måned og sådan noget. I mine øjne, der er december den mest stressede måned nogensinde i livet. Men altså, også selvfølgelig den bedste måned på året, ikke? Der har været tid til sådan julehygge og sådan. I dag, der tænkte jeg, at vi kunne lave en beauty babble. Det er super lang tid siden, jeg har lavet sådan en. Og så tænker jeg, så har mulighed for at sidde og snakke lidt om sådan updates og alt sådan noget her. Så jeg har faktisk allerede lavet min base, det vil sige sådan foundation og concealer og sådan noget. For jeg synes personligt selv nogle gange godt, det kan blive sådan lidt langtrukken at se på, ikke? Og det er helt klart også det, der tager længst tid i min sådan beauty-rutine. Og så vil jeg også gerne lige pointere, jeg sidder i min onesie. Det er sådan en heldragt, og nu ringer Johanna. Hallo? Hallo. Hej, du er her med på kamera. Hallo. Hvorfor sagde han det? Hej, good one, Johanna. Okay, emergency much. Johanna havde lige været i kirke med skolen, og der var bare en eller anden præst, som havde sagt, at hun med, at han havde homoseksualitet og sådan noget. Det er da for værd. Så bliver kvinden en lille smule sur. Nå, snakker jeg med min onesie? Det ved jeg ikke. Min onesie er på H&M. Og den er fantastisk. Jeg har bare sådan boet i den sidste uge. Okay, make-up tid. Jeg tænker, at vi starter med min øjenbryn, fordi at der er ikke noget værre, end ikke at have øjenbryn på. Det er sådan en af de eneste ting. Hvis jeg skal ud af døren, så er det mascara og øjenbryn, og det er det. Nå, men jeg kan jo fortælle jer lidt om, hvorfor det har været sådan lidt stresset her på det sidste. En af tingene er, at jeg skal til USA lige om lidt. Jeg rejser faktisk om 3 uger sammen med Simone. Og der er rigtig mange praktiske ting, man skal have styr på, når man tager til USA. Alt sådan noget som visum, og vi skal ud og leje en bil. Og over i USA, der er reglerne lidt anderledes, så der skal man ikke være 18 for at leje en bil, men der skal man være 21, og Simone hun er jo 19, og alt sådan noget. Så det har simpelthen taget virkelig meget vores tid at finde ud af alle de her praktiske ting og sager. Og så er det også første gang, at jeg er på sådan en stor tur alene, så Simone og jeg har ligesom også skulle blive enige om, hvad vi gerne vil se, og hvad vi gerne vil lave, og hvor vi gerne vil bo, og alt sådan noget. Men jeg glæder mig sindssygt meget. Det bliver helt sikkert en af de fedeste ture i hele mit liv. Okay, øjenbryn er de on fleek. Vi går stadig efter buskebryn-trenden. Min lillebror har lige vasket alle mine børster, og det er seriøst det mest lækre nogensinde, når man alle ens børster, de er helt rene. Jeg bruger Chocolate Soleil og min MAC 168 børste. Jeg går ind med min Rocketeur blush fra Benefit, og den er så smuk, den ser sådan her ud. Den er så perfekt her til julen, den er bare sådan perfekt. Nu bruger jeg altså min viewfinder som spejl. Okay, vi har en lille smule meget blush på i dag, men det er okay. Jeg går ind med min Mary Luminizer og en Sigma F35 børste. Forresten, kunne I tænke jer at se, hvad jeg brugte som base? Til primer, der brugte jeg min Benefit Professional for ligesom at fylde alle mine porer ud, fordi jeg ved ikke, jeg synes bare, jeg har haft en masse af dem her på det sidste. For foundation har jeg brugt min Chanel Vita Lumiere Aqua, og den her er fantastisk. Jeg tror faktisk lige, jeg snakkede om den en af mine månedsfavoritter, og det her, det er en af mine sådan, top 3 foundations of all time. Den har samme sådan følelse tekstur som Face and Body, men med en lille smule mere dækkeevne, og så er den ikke lige så klistrende på huden. For concealer har jeg bare brugt min Urban Decay Naked Skin Weightless Complete Coverage Concealer. Det er simpelthen sådan langt over for en skide concealer, altså. Men den er virkelig, virkelig god. Den har samme dækkeevne som MAC concealer, men meget, meget lettere og meget mere flydende på en eller anden måde. Og det har jeg blendet ind med en beauty blender. Og til at sætte det hele har jeg brugt min MAC, hvad hedder den her, Mineralized Skin Finish Natural Puder i farven Light, som jeg har ramt bunden på med det her, det er en af mine yndlingspudre. Så tænker vi kunne gå videre til øjnene, og det look, jeg egentlig gerne vil lave i dag, det var det look, jeg havde på i min nummer 1. 2 og 3 december videoer. Jeg filmede nemlig alle tre på samme dag, og der var rigtig mange af jer, der efterspurgte det makeup look, fordi at, jeg ved ikke, I kunne godt lide det. Så det tænker jeg vil lave i dag for jer. Jeg vil i hvert fald prøve så godt jeg kan, fordi helt ærligt, så kan jeg ikke helt huske, hvilke produkter og sådan noget, jeg brugt. Hov, jeg skal også lige huske at nævne de her øjenvipper, jeg har på. Jeg har faktisk sådan nogle eyelash extensions på lige nu. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det er sådan nogle vipper, man får sat på. Jeg ved ikke, om I kan huske, men jeg fik det også gjort i foråret lige op til Idas konfirmation. Men det har jeg fået lavet igen, og jeg er super, super glad for det. Jeg har fået det lavet ind på sådan et sted, der hedder Nørrebro Vipper, som ligger sjovt nok på Nørrebro. Det er en dame, der hedder Katrine, og jeg er så glad for dem. Og jeg har faktisk også skaffet jer en rabatkode, så hvis I gerne vil have øjenvipper, så kan I bruge koden FRIENDS, når I booker online. Og så får I 25% af, så det er super, super fedt. Fordi jeg tænker, øjenvipper, det er en virkelig god gave. Ikke bare sådan, selvfølgelig til dig selv, men man kan også give den sådan til sin søster, eller sin mor, eller sine veninder, eller sådan noget.
Det er virkelig sådan en ting, jeg tror, folk vil blive glade for, fordi det kan både være en oplevelsesgave-agtig, fordi I kan tage sammen derind og have sådan en tøsedag, men det er også noget, de sådan, de selv kan bruge, og noget, de kan nyde godt af sådan for dem selv. Og jeg ved da også selv, sådan min mor, hun er sådan en, der aldrig rigtig forkæler sig selv, så sådan øjenvipper, det vil være en ting, som jeg tror, hun ville synes var super fedt at prøve at få lavet. Nu går jeg ind med min Stila in the Light palette, som jeg elsker. Altså, jeg bruger altid den her palette. Og jeg bruger den her farve, som hedder Bliss, og det er bare den perfekte transition farve nogensinde. Det er lidt sjovt faktisk, fordi den øjenskygge, jeg vil bruge i dag, den er fra Estée Lauder, og det er faktisk, dengang jeg blev konfirmeret, der fik man selvfølgelig penge i konfirmationsgave, og noget af det første, jeg brugte mine penge på, efter jeg havde haft konfirmationen, det var den her øjenskyggepalette, fordi at Zoella, hun havde snakket om den, og så tænkte jeg, ah, men den må være helt perfekt. Så det er den, der hedder Raisins, og den har sådan en sådan lyserød shimmery farve, og så sådan lidt mere cranberry-agtig farve. Og den her palette vil sagtens kunne dupes med andre farver, altså den her, den er meget ligesom Jest eller All That Glitters eller sådan noget fra MAC. Og den her, den er sådan en lille smule mere matte end Cranberry, men ellers så er den pæn ens. Men jeg elsker den her palette. Jeg har brugt den sindssygt meget, siden jeg købte den for, hvad er det nu, snart 3 år siden. Det er så sygt, hvor hurtigt tid det går altså. Jeg bruger den lyse farve, men helt almindelig øjenskyggebørste bare over hele mit øjenlåg. Det er super, super, super simpelt, det her makeup look. Jeg har faktisk overvejet her omkring juletiden. Så vil jeg gerne høre, hvad I gerne vil have at se sådan juleaften. Fordi jeg tænkte, at for nogle år siden, eller forrige år har det jo så været, der lavede jeg en chit-chat gør dig klar med mig juleaften. Og den virkede til, at der var rigtig mange, der rigtig godt kunne lide, hvor jeg sad sådan juleaftens formiddag og lagde makeup og fortalte jer om sådan, hvad jeg skulle lave om aftenen og alt sådan noget. Så det kunne jeg lave igen i år, hvis I er interesseret i at se det altså. Og udover det, så havde jeg også overvejet en lille smule at vlogge min juleaften. Det ved jeg ikke, om nogen af jer kunne være interesseret i at se, så kan man jo, så jeg vlogger jo hele den 24. så kan jeg uploade den 25. så jeg kan se der. Kun hvis jeg har lyst selvfølgelig. Nu tager jeg en lille smule den røde øjenskygge, rød, jeg ved ikke engang hvad det er, det er sådan en cranberry farve, og lægger den sådan i mit outer corner og trækker den lidt op i mit crease. Så. Så gør jeg lige over med sådan en stor fed blenderbørste lige og blender kanterne. Det man så kan gøre, er, at man kan tilføje en flydende eyeliner. Jeg har faktisk ikke helt besluttet mig for, om jeg har lyst til at gøre det nu. Jeg gjorde det i hvert fald på min video, der havde jeg sådan en vinget eyeliner. Men jeg ved ikke helt, om jeg er i humør i dag. Kender der nogle dage, hvor man føler sig sådan super fierce, super sassy, winged eyeliner klar, og så er der andre dage, hvor man bare, nope. Jeg rører lige mine vipper ud med den her lille spoolie-børste. Ja, jeg tror, jeg tager en lille eyeliner-kant. One wing down, one wing to go. Der er mange af jer, der kommenterer faktisk nogle gange på, at jeg skifter hånden, når jeg lægger eyeliner. Altså, jeg bruger højre hånd til den ene side, og venstre hånd til den anden side. Men det er faktisk fordi, altså jeg er venstre hånd, ikke, når jeg skriver, men jeg har altid kunne bruge begge hænder til alting. Klip med begge hænder. Jeg faktisk også godt kunne skrive med begge hænder og sådan noget. Bare altid foretrukket venstre. For mig er det lidt ligegyldigt, hvilken side jeg bruger. Så! De blev ikke helt lige, men screw that. De er som øjenbryn. Eyeliner skal være søstre, de skal ikke være tvillinger. Og for noget læbestift, der mener jeg, at jeg tog en læbestift med. Hvor har jeg gjort det der? Yes, MAC Syrup. Det er rigtig lang tid siden, jeg har brugt den her lille fætter. Det er en af mine yndlingslæbestifter nogensinde. Yes, men det var sådan set mit look. Jeg mener, at dengang jeg filmede det, sådan der 1. og 3. december, der var det en lille smule mørkere, men der har jeg sikkert bare brugt en brun i mit crease eller sådan et eller andet i den stil. Og jeg har haft garanteret også falske øjenvipper på, det er jo fordi, jeg først lige har fået sat dem her på nylig. Men jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide det her look, og I kunne lide den her chit-chat, gør dig klar med mig, beauty babble, something. Der er selvfølgelig også en giveaway i den her video, og den her giveaway, det bliver lidt ligesom sidste giveaway, fordi dem var der sindssygt mange af jer, der rigtig godt kunne lide. Det ved jeg ikke, det tror jeg faktisk er en god måde at lave giveaways på i fremtiden, fordi så har I selv en lille smule medbestemmelse. Men det er det her med, at I kan vælge 2 produkter fra den her video, som jeg brugte, som I kan ønske jer som en giveaway. Det vil sige, at I skal skrive som en kommentar, hvilke 2 produkter I bedst kunne lide, og så gå ud og købe det til jer. Jeg skriver en hel liste af de produkter, jeg har brugt i dag i min beskrivelsesboks, så der kan I bare gå ud og vælge 2 produkter ud. Men det er sådan set også det eneste, I skal gøre for at være med i den her giveaway. Kommenter, hvilke 2 produkter, jeg gerne vil have. Og så skal I selvfølgelig være abonneret, og så skal I selvfølgelig like den her video. Men ja, det var sådan set det. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og så må I ellers bare det mega meget godt, og så ses vi i næste video. Hej hej!